Jo, så har jeg... Ja. Det er Daniel, og jeg havde bogen som mister du hende af Johan Diaz i Danmark i 2013. Og det skal lige siges, at forfatteren er oprindeligt spansk, så mange navne er spanske, så hvis jeg har problemer med at udtale dem, så er det nok højst sandsynligt derfor. Men ja, som sagt, så mister du hende skrevet af Johan Diaz, som blev født i 1968, og bogen blev udgivet på dansk i år 2013. Ja, vi springer lige ind i det. Nogle af historierne i bogen er skrevet i anden person ental, hvilket han gør for at distrahere sig selv på de tekster, han skriver, selvom de så omhandler sig selv. En anden ting, som bogen gør, eller forfatteren gør, at han skriver de her meget lange sætninger, for han har meget nemmere ved at fordybe eller uddybe de følelser, der bliver snakket om, når der de få gange bliver snakket om følelser i bogen. I modsætning til, hvis man udtrykker noget meget simpelt, som man fx siger, jeg elsker dig, så er det bedre at køre simpelt, men med de følelser, der bliver udtrykt i bogen, der er brug for lange sætninger til at forklare dem, hvilket der bliver brugt hele igennem. Ja, så mister du hende delt op i 9 fortællinger, som alle sammen omhandler kærlighed. Vi følger hovedpersonen, som hedder Jonio, tror jeg. Jonio kalder vi ham. Som er den her unge mand, han går i skole. Han har en storebror, der så at sige, han vælger sig i damer. Og han har en mor, der egentlig et eller andet sted bare gerne vil hjælpe sine forældre. De her problemer, Jonio møder i sin hverdag, de minder så til gengæld overhovedet ikke om den en hvilken som helst anden mand vil møde i sin hverdag. For eksempel hvis vi tager den første af de 2 historier, jeg har valgt, Alma. Der har Jonio en kæreste, der hedder Alma, sjovt nok. Meget af historien bliver brugt på at fortælle, hvor godt deres parforhold og hvor godt deres sexliv er. Men hen mod slutningen af historien, der finder Alma en dagbog, som han har skrevet, Jonio, som har sætninger, eller har udtryk omkring hans sexliv uden for parforholdet. Hun bliver naturligvis meget sur, og han reagerer så på det. Og han fortæller hende så, at de noter, han har skrevet det til den bog, han er ved at lave, som så hedder, Så mister du hende. Yes. Det er så en anden ting, han gør, for sådan at distrahere sig selv for den tekst, han skriver, og for den situation, han står i. Sådan for enten for ligesom at forsøge at glemme de ting, der er sket for eller imod ham, eller for at læseren ligesom skal føle de ting, der sker for eller imod os. Fordi den her fortælling hedder Alma, den er skrevet i det der første person. Det hedder anden person ental. Yes. Men det er også ligesom, han gør det her med at sige, at han skriver kærlighed eller sexhistorier i hans dagbog, for ligesom at vise de objekter og medvinden folk har i deres kærlighedsliv, og de sådan ting, der egentlig sker for os alle sammen. Ja. Vi så går videre til den anden historie, jeg har valgt, som hedder Flaco, hvor vi hører om Jonio, og han har så den her boldven, der hedder Veronica. Han vil så hellere kalde hende Flaco, hvilket er derfor den hedder. Historien handler om egentlig udgangen af deres parforhold. Man ved, at de har været i parforhold, det får man vide i starten af den. Og så får man så mere eller mindre at vide, grunden til at de går hinanden. Det ender så med, at de kommer til at sove sammen og have sex, og så er hun væk morgenen efter. Og det viser så, at Veronica gerne vil have det her sex og doser af omsorg i meget små portioner fra ham, men hun vil ikke indgå i et fuldt forhold med ham, fordi han på en eller anden måde skader hende. Vi kan så fortolke ud fra de her to fortællinger, som vi ved er baseret på Dias egen liv, at Dias han er dårlig, eller ja, nu må vi næsten gå ud fra, at historien er baseret på hans eget liv, derfor må vi også gå ud fra, at det er virkelig hændelser.
Så vi kan gå ud fra, at Diaz han er dårlig til at forblive tro over for de damer, han dater. Og på en eller anden måde, så synes han ikke, der er noget forkert i utroskab. Som der også bliver sagt af Joino i en af fortællingerne. Miss Nora hedder den. Siger han, du havde håbet på, at genet ville springe dig over, springe generationer over, men du løj for dig selv. Blodet fornægter sig ikke. Hvilket så leder op til, der så står videre, hvilket så leder op til fortællingen, fortæller, at hans far, der står i bogen, at hans far lod ham sidde i bilen, mens han var over at besøge hans veninder. Så det vi ligesom kan få ud af det, og få ud af bogen, det er, at den fortæller os, at kærlighed det er med sin modgang og med sin medgang. Der er objekter på vejen, man er nødt til at overkomme, og der er medvind nogle gange, som man er nødt til at flyve med. Men alt i alt, så det kærlighedsliv, han har haft, det har ikke været særlig godt. Og han mister pigen, han elskede, fordi han var utro. Så moralen, den er, kærlighed, det er, at kærlighed, det er en fluks ting, og man skal passe på den. Ja, det var det.